Og det er da meget pænt, faktisk. Ja. Hold da op, der tror jeg, jeg blev slået ihjel. Hey, altså, det er en manddiel her, og velkommen tilbage til endnu et afsnit The Solos Project. Og lige nu, der tror jeg, at jeg er lidt tørstig, virker det som om. Måske, og jeg er måske også lidt sulten. Sidste gang, der var en dør, vi ikke helt kunne komme igennem. Og jeg tror måske, at jeg har fundet ud af, hvordan vi gør. Vi kan samle nogle sten op. Vi kan smide nogle sten ovenpå den, fordi der står jo rent faktisk, at sten de er tunge. Så hvis vi smider stenene på den her platform heroppe, så burde døren jo rent faktisk åbne i teorien. Kan vi prøve at gøre sådan her? Lad os prøve at se. Nu tager vi en sten her. Det er faktisk en rigtig, rigtig god sten. Den er måske lidt ked af at miste den her sten. Men det er jo... Sådan er det jo bare. Nej, det er bare gas. Lad os prøve at se. Virker det her? Ja, jeg tror, det virker. Så tager jeg altså lige et par nye sten hernede, for jeg kan godt lide at have en sten med. En sten er faktisk rigtig, rigtig brugbar af. Er det en skarp sten, den der? Det er det ikke. Har vi ikke en skarp sten? Er det en skarp sten? Nej, det er bare en sten. Crafting, kan vi så lave en skarp sten? Så har vi en skarp sten. Jeg vil nemlig meget gerne have en skarp sten med. De er rigtig gode, de her skarpe sten. Det har jeg hørt mig, noteret mig. Det ved vi. Ligger de over på hinanden? Wow, prøv lige at se. Stenstabler skills. Wow. Siger jeg bare. Jeg vil bare påstå, at I ikke kan placere sten så smukt, som jeg har formået at gøre det. Ja, det er også en rigtig flot sten, sikkert. Der står sikkert nogle rigtig fine ting herinde. Jeg tror, jeg har fundet en grav. Ej, der er et svær. Fedt, mand. Kan jeg bruge det? Må jeg bruge sværet? Ja, det er fandme fedt svær, det her. Det er svært. Jeg er vild med sværet. Jeg elsker sværet. Fik jeg sagt, at jeg elsker sværet? Sværet, det er faktisk rigtig, rigtig dejligt svær. Der er mange, der tit undervurderer et svær. Men det er meget, det må man endelig ikke gøre. Smær, det er jo faktisk en rigtig god ting at have. Crafting? Ej, jeg vil ikke af med sværet. det var ikke helt lidt svært. Må jeg ikke godt få sværet tilbage? Be om. Please. Kunne jeg godt få mit svær? Søde tandhjulmand, kunne jeg lige bede om det svær der? Fordi at jeg er ikke færdig med at daske folk oven i hovedet. Det ville være rigtig dejligt. Nå. Jesus Kristus, så er der bjørnefælder igen. Hvad er det for nogle rumbjerge? Rumbjørn. I need to report back. I need to record this. Wilson, record. This is Octavius Skenn, environmental analyst with the Solus 3 detachment on Gliese 6143C. I landed on an archipelago. Lots of rock and tough floor. Ja, jeg synes ligesom, han afbryder med kommentarer her. Jeg ved ikke helt, om jeg er tilfreds med den måde, han har valgt at gøre det på. Jeg bemærker mig, at han hedder Octavius. Hold nu kæft, Octavius. Ja, undskyld sproget. Ja, nu har jeg gemt. Jeg ved. Civilization, carvings, mechanisms. Buildings. Han er helt oppe at støde, hva'? Han er helt oppe at støde. Han har fundet nogle kager og sådan lidt, og så er han helt oppe at støde, altså. I found a skeleton. A humanoid skeleton with a strange elongated skull. I don't know what to make of it. Its skeletal structure is so similar to ours. Og lige nu, der... han snakker om det skelet, der var dernede, som jeg ikke rigtig tog noget, så jeg kiggede på, at jeg smadrede det bare med et spær. Sådan er vi jo så forskellige alle sammen. Nogle er sådan helt fascineret af det, andre slår det i stykker med et spær. Ja, ja. Jeg er sikker på, at det nok skal gå alle sammen. Det virker som om, at ham her, Octavius, som I er, han er helt oppe at støde. Ja, okay, men vi skal lige have noget vand. Sådan. Men hvis vi finder noget vand, så vil det være rigtig dejligt, vi skal have fyldt noget vand. Er der vand her? Ej, det drypper lidt, men det er ikke helt nok til, at vi kan fylde vores flaske. Men lige snart der kommer noget vand, så skal vi altså have fyldt vores flaske. Det er stensikkert. Godt så. Nu går vi den her vej. Hvad kan vi finde? Der er en sten mere. Rigtig fedt. Rigtig dejligt. Det er det, vi kan lide. Sten er altid god. Mhm. Men det, vi gider ikke læse de sten der. Jeg har sådan lidt ambivalent forhold til dem, fordi der står sikkert noget rigtig spændende, men jeg har bare ikke tid til at stoppe op. Nej, jeg har ikke tid. Nej. Jeg har vigtigere ting at tage mig til. Sådan. Hvad er nu det? Åh!
Hold da op. Jeg kan godt lide, at jeg først opdager dem, når de er slået ned. Nu løber vi, løber. Please, ikke spyd mig. Det var godt. Der er svampe. Små svampe. Nej. Kan I høre det der? Jeg tror ikke, vi er alene i den her hule. Hør det? Det var en lille boble. Ej, men vi skal jo have noget vand. Vi skal jo have noget vand. Jeg kan høre, det drypper, men jeg kan bare ikke... Jeg kan ikke få noget vand endnu. Der må være noget vand i stedet. Vi skal bruge noget vand. Der er nogle rødder. Dem har vi. Dem skal vi ikke bruge lige nu. Der er stadig fuld gang i vores fakkel. Leaving area, okay. Gå videre, hvor vi kommer hen nu. Lad os prøve at se. Det er faktisk ret spændende, det her. Det er det altså. Ja. Vi er sådan stadig simme ind i hulen. Der. Fedt, mand. Så tager vi lige en tom vand her. Sådan. Så tager vi lige flasken her. Vi skal lige have fyldt den op en gang. Sådan. Så tror jeg nok lige, at vi er helt oppe at støde. Det er mega fedt. Lad os prøve at se her. Nu går vi lidt den her vej. Jeg satser på, at vi finder noget rigtig spændende. Her kan vi save. Ikke helt dumt. Ikke helt dumt. Lad os lige se en gang. Nu er vi næsten bare ude. Nu kan vi måske snakke lidt. Nej, det er bare vand, det der, jeg tror. Vi tager lige en tår vand mere. Vi elsker vand. Hvor meget vand kan vi tage? Okay, vi mangler ikke vand lige nu, står der. Vi er ok med vand. Kalorier, det kan godt, at vi snart skal have noget at spise. Det finder vi ud af. Follow path. Okay, vi følger bare. Hvad er det der? Nå, det er bare en af de der planter. Okay, og herover. Flere planter. Flere planter. Mhm. Noget siger mig, vi måske skal udforske lidt. Nej, det skal vi ikke. Vi skal bare følge den her. Indtil videre har det været en udmærket oplevelse, det her spil. Altså, jeg må indrømme, at hvis man bare følger de der, så kan det godt blive en lille smule lineært. Men altså, det er da meget spændende, man render rundt på øen her. Der er nogle enkelte momenter, hvor det rent faktisk bliver en lille smule creepy. Altså, hvor man tænker, hvad skal der ske? Altså, bliver jeg tævet af en bande af smølfer lige om lidt, eller... Eller... Ja, det ved jeg ikke. Okay. Inspect second et eller andet. Der ligger noget herovre, vi skal inspekte. Ja. Backpack. Okay, der skulle være nogle backpacks den her vej. Hvad er det der? Det er en beacon. Vi har en beacon. Jeg behøver ikke en beacon mere. Lad os se. Der er nogle flere. Der er nogle diaries. Hvad er det der? Empty bottle. Jeg behøver ikke empty bottle. De her, det kunne måske være meget godt. Nå, empty can. Er der ikke mad i nogen af dem? Heller ikke i den. Hvad med den der? Nej. Okay. Det kunne godt tyde på, at der rent faktisk er nogen her. Der er en der. Hvad har han her? Oiled torch. Jeg kan godt lide at lige tjekke, om han har nogle ting, jeg kan stjæle, inden jeg gør noget. Yuri hedder han. Ja, Yuri, har du noget her? Har du noget swag, vi lige kan tage? Det der, det er min, Yuri. Nå, ja, jeg må bare ikke tage den. Ja, Yuri. Nu sidder du lige der. Equip circuit board. Der fik vi et eller andet. Okay. Fancy. Fancy. Han har food cans. Fedt, mand. Prøv nu her, Nu tager vi lige den her. Jeg skal ikke bruge den her sten her. Den sten skal vi ikke bruge. Så tager vi lige stenen frem. Vi skal have Yuris mad, som vi i øvrigt ikke har tjekket om alligevel endnu. Men vi vil gerne have Yuris mad. Nu sørger vi lige for, at de her bliver åbnet. Godt. Yuri har ikke brug for maden. Han sidder derovre og så halser over lidt. Det er okay. Ej, der er satanem ikke fuld. Var det en can? Nej, det er en open can. Slap da af. Nå, men så spiser han da bare. Prøv at høre her. Jeg er i gang med at stjæle Yuris mad, okay? Så kunne du godt lige være lidt... Prøv at høre her. Jeg er i gang med at... Kunne jeg ikke spise den, eller hvad? Open can. Nå, så gemmer vi den lidt. Men jeg var i gang med at stjæle Yuris mad. Ikke? Skal vi lige se, at den er også... Hvad er det der? Han har en flashlight. Den tror jeg godt, vi kunne tænke os. Kan vi så smide den her, og så tage flashlighten i stedet for?
Jamen altså, fantastisk. Nå, den har strøm. Jeg tror egentlig, jeg nu lige smider den her. Jeg vil egentlig også gerne have min torch med så, faktisk. Hvad har du her? Hvad har du her, ven? Nej, lad nu være. Er du i live? Du ser ikke særlig meget live ud. Nå. Han ser rimelig død ud, hva'? Skal vi se, hvad vores objective er? Find Yuri's route up the hill. Okay, vi skal finde vej. Yuri har åbenbart en vej. Det er godt, at vi skal den her vej. Vi kan lige prøve at gå den her vej og se. Måske er der noget herude, det ved jeg ikke. Men vi kan nok se på det hele, at Yuri, han havde lidt mamse, som jeg måske eller måske ikke kom til at tage. Lost artifact. Cool. Det ved jeg ikke, om kan et eller andet. Climate resistance. Cool. Så vil sådan lidt mere... Nu er vi lidt mere Bear Grylls. Det er også meget dejligt. Altså, synes måske også, vi var sådan lidt spændsede. Vi kunne ikke gøre så meget. Altså, vi rendte lidt rundt, og så sagde den der sådan forvoksede Tamagotchi, vi render rundt med, at vi frøs lidt og sådan noget. Det er altså ikke okay. Det er nok den største alien-pølle, jeg nogensinde har set. Åh, det er en meteor. Okay. Kan vi slå den? Det er jo mega badass. En lysende pølle. Jamen altså. Lad os prøve at se her. Yuri's path var herover. Hvad er det, der kribler og krabler? Jeg kan høre noget, der kribler og krabler. Hvad er det? Finder mig ikke i det. Fortæl mig, hvad der kribler og krabler. Okay, vi prøver at gå den her vej. Der er noget, der er støttet ned derovre. Så har vi et eller andet lige fremme. Vi må lige se, hvad det er. Ja. Jeg tror, den har fundet et eller andet. Incoming transmission. Så står vi lige her. Et flag fra DME. Et flag for en ikke eksisterende menneskehed. Men DME? Ej, det er sgu ikke mit flag, det der. Det er noget af det mest feminine, jeg nogensinde har set. Prøv at se. Blå. Puha. Havde det været lyserund, så havde det været DME's flag. Det er simpelthen bare så fimset en farve. Altså, Yuri, han er jo en tøs. Jeg har overhovedet ikke hørt efter, hvad det var, de sagde der. Jeg har travlt med, at disse Yuri's smag i flag. Simpelthen. Intet mindre. Kunne vi ikke det er med her. Send straks mere mand dit flag. Fint. Så tror jeg nok, de har modtaget den. Prøv lige at gå efter den her over. Der er kommet et nyt objective herover. Jeg ved ikke lige, hvad det er, men vi prøver at gå den her vej. Jeg er rimelig sikker på, at de har forstået, at det ikke er okay at have sådan et skåret flag. Altså, hvis der er nogen aliens på den her planet, ikke? Så lægger de sig jo... De tror jo ikke på, at vi mener det seriøst. Altså, de er jo ikke bange for os. De tænker, okay, de der fra jorden, eller hvor det nu er vi fra i det her spil. Det er sådan nogen, man bare... Det er bare sådan nogen, man slår ihjel simpelthen. Havde det nu været lyserød, ikke? Prøv at se. Havde den været lyserød, ikke? Så var det der aldrig nogensinde sket. Og det er da meget pænt, faktisk. Ja. Hold da op, der tror jeg, jeg blev slået ihjel. Wow. Jeg kan godt lide, at jeg står helt stille. Wow, der tror jeg, jeg blev slået ihjel. Ej, det siger du bare ikke. Du siger bare ikke, at jeg skal til at røve Yuri igen. Skal jeg til at røve Yuri igen? Jeg tror, jeg skal til at røve Yuri igen. Ved I hvad, jeg bliver lige nødt til at komme hen til Yuri igen og røve ham og så videre. Aha, jeg står herovre i Yuri igen. Det er faktisk lige gået op for mig, at efter vi har fundet Yuri her, ikke, så har vi klaret den første akt, og vi skal i gang med akt 2. Det vil sige, at det rent faktisk er tid til at slutte her. Sådan det er jo, hvis I rent faktisk kunne tænke at se det, som jeg tog en lille smule hul på og døde til, det var over ved akt 2, så kan I jo skrive det i kommentarerne. Hvis I godt kunne tænke jer, at den her serie fortsætter, at jeg tager en akt mere, så kan I skrive det. Men I kan også med et like, så ved jeg ligesom, at det er noget, I rigtig godt kunne tænke jer.
Så kan jeg ligesom vurdere det derfra. Det er måske også meget passende. Så har der været 3 afsnit af The Solos Project, og det er rigtig, rigtig fint. Så det er rigtig dejligt. Det glæder mig, at I har set med. Og jeg er spændt på, hvordan I vil tage imod serien. Så vi får se. Men kunne I tænke jer at se, at vi fortsætter med akt 2, så kan I jo give jeres mening til kende ved at skrive det ned i kommentarerne. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi at du har set med i de her 3 afsnit, og hvis du har nydt det, så er det bare super og super, at du så lige smider et ekstra like for det. Nej, det er fint. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.